Live at Risky Reels. Det er lidt spændende. Star Wars. Det er sådan, jeg ikke ser Star Wars overhovedet faktisk, men ja, spændende. Kommer til at se noget film in-game, eller hvad fanden er det her for noget? Nå. 14. december, der er lige lidt tid til nu. En uge cirka. Okay, spændende. Halløj, og velkommen til en lille video, hvor jeg lige spiller et par games med Nufi. Og det gik egentlig meget godt, så det får jeg nogle clips af. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor skulle lige en idiot, der gør sådan her. Nå, hovedkøen i Nightshoppen. Det vil jeg sætte stor pris på. Hashtag reklame, hashtag spons, hashtag... Det ved jeg ikke. Et eller andet. Det gør simpelthen, at når I bruger og køber noget i Nightshoppen, hvis jeg har min kode, så får jeg 5%, tror jeg da, af ja, de V-Bucks, som vi bruger. Så det vil jeg sætte stor pris på. Og så håber jeg også, at I gerne vil like videoen selvfølgelig, og at I, vil abonnere på kanalen selvfølgelig. Jeg har godt tænkt mig at runde 15.000 i året omme. Og det tror jeg også er muligt. Det håber jeg. Så noget, jeg ved godt, det er lidt random og sådan lidt ligegyldigt. Men det er fordi, jeg har så ufattelig mange skins. Altså helt vildt. Jeg kan lige lave den her. Så kan I lige se. Jeg har lavet sådan en video, hvor jeg viser skins. Jeg har nok lige fået lidt i mellemtiden. Så hvis vi skåler noget her. Det er sådan, at jeg har rigtig mange skins. Og jeg får ikke brugt det alle sammen, fordi jeg har for mange. Og det gik lidt for der. Så... Hvilket skin synes I, jeg skal sådan spille med? Altså ikke sådan fast, men det er fordi, jeg skifter sådan gerne fra video til video, sådan jeg har et eller andet, og så bruger jeg det, og så skifter jeg til en ny. Er der nogen, I gerne vil se mig bruge? Jeg ved godt, det er meget random spørgsmål, og det er også lidt lige meget et eller andet sted. Men jeg kan godt lide skins, og der er nok også nogen, der går meget op i det, ligesom mig. Så hvis der er nogen, I gerne vil se mig bruge i videoer, så må I skrive ned i kommentarerne. Yes, men lad os komme i gang med videoen. It's the Bushman! Yeah. Ja, det ved jeg faktisk ikke engang, hvad hun er hende her. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er ikke noget. Nej, det er sådan... Jeg ved det faktisk ikke. Det er en eller anden lille... Det er i hvert fald grimt. Ja. Yeah. Ej, det er ikke lidt fedt, at ske nogen vart. Sige han ikke må. Du må ikke. Nu har jeg sagt, du må du ikke. Jeg håber, det er hans mate, det der. Kan jeg låne de der store skjold? Og fuck, man kan ikke gå ud igennem vinduet mere. Eat it! Hvad er det, kommer flere. To mand over os, mig. En under os. Nå, det er under. En skaldet. En nok. En ud foran vinduet. Giv mig noget healing. Jeg håber, den har noget healing her mere. Nej, jeg havde den ikke. Oh shit! Jeg har også et HP. Er du ikke den? Skal du tage ham på siden af? Han er ikke mere skjold. Men jeg har også et HP. Vi har meget HP det sammen her. Oh, nice. Jeg ved ikke, hvorfor jeg besluttede mig for at skyde. Det var fordi, det er mit shotgun slot, det her. Ja, og du fik ham, ikke? Ja, ja. Very nice. Jeg fandt en lille skar. Here we go again. Hvorfor er det den her? Jeg fandt en bandage. Og se, der kommer op. Og se, der kommer plakater, Nufi. Ja, yeah. Det er det, der kommer på den der skærm i Risky, der kommer Star Wars. Ufos. Men det er først den 14. Giv mig en harpoon. Giv mig en harpoon. Fuck you, game. Fuck you. Den gav mig en harpoon. jeg kunne fornemme det. Nå, det var godt. Giv mig noget godt. Tak. Det her skin, det bugger meget. Det er lidt, jeg ser. Og sådan to på sin hat, der hænger og dingler lidt, sådan kugler. Det lyder forkert, det ved jeg godt. Og så nogle gange så de sådan helt stive, og det lyder endnu mere forkert nu. Men, og så hænger de bare ud i luften og ser lidt mærkeligt ud. Det er ikke meningen. Det var heller ikke meget bedre. Nej, det var det faktisk heller ikke. Det var ikke meningen, det skulle være seksuelt, det var bare... Men du er bare sådan som person. Ja, simpelthen. Han er okay, han er en ven også. Han er okay, løb ham ned der ved mig. Okay, jeg kommer. Okay. Han er sikker på to nu. Ja. Skulle lige dreje lidt mere end det her, boy. Jeg er så grill. Jeg tror, jeg dropper mig selv herude. Det kan godt være. Ja! Yeah. Forkert vej, kan man se. Der er bare lige sådan der. Det er selvfølgelig fælles. Der er også en tanketask.
Ja. We continue with Seskoft Gaming. Og så kommer jeg over og spækker nogen, der... Lægger nokt. Yeah. Og så bare begynder at danse. Alt muligt, og herre sig og... Wait! Hvorfor har han fået det der rap? Det har jeg ikke fået endnu. Det er ikke tilfreds med det rap der, det sker her også. Wait. Det er det skoft. Det er meget skoft. Det er ikke mange dage, det hører. Det er lige bare agree to disagree. Er to lige omkring os. Okay, han rammer. Okay, skide godt. Han blev sprunget i luften af nogle andre der, tror jeg. Nej, det gør han ikke engang. Jo. Var det ham der? Ja, det var umiddelbart det, jeg ville kalde en meget ægget fejl. Altid råber og slår penge i den. Hvad fanden var det? Var det en armboks mere, jeg sidder fast i her? Okay. Fik du også lidt mindre chok? Ja. Jeg var sådan, wow. Før. What? This, ja, de kamuflerer sig også rigtig godt. Åh, han har ramt meget hernede. Han er virkelig low, virkelig low. Det er, men han er en god pump ham her. Hvad fører sig? Katten er virkelig low. Like one shot. Nej, han bruger bandygun nu. Okay, det er helt også. De får nogle minis her. Nå, ikke. Nice. Jeg havde bare en, der havde... Oh, shit. Drenge. Den anden er hårde. Den er over mig. Oh, shit. En skaldet. En knocked. Kom jeg over og kød 177. Han døde, Han har også fået en guldskar og en P9, det har med. Ej, det har jeg ikke lige tid til. Okay, de der, de er cons. Okay, hvor fanden er den? Den der. Jamen, jeg ved ikke, hvor meget vi kan se. Jo, vi kan se ud på dem, der sidder. Ja, det kan du selvfølgelig ikke bruge til noget udbrugen. Og de er. L2. Og der er lige nakket en. Lol. L2. Nej, L2R2 står der også. Eller noget stil. Der er en tilbage. Ja, og så fucker han op til sidst. Wait, what? Der er en tilbage. How's way? Ja, det er jo så spørgsmålet. Han er... Har du ramt ham? Nej. Men jeg smadrer lige helt lortet. Oh. Det virker faktisk. Og hvor er det? Han er ramt på skjold. Ja, bare med, bare med. Jamen, ja. Han har færdig med skjold, han er ikke med skjold. Han tænker, hvad er det, der eksploderer sådan der hele tiden? Det er en 100 IQ strat, det der nu, Fie. Det er fucking smart, jo. Bare smadret alt. Jeg så bare zipline, jeg tænkte, den smadrede sgu da, når man kører ind i ting. Ej, det er det sted, han er. Det... What the fuck? Og så dumt, at han bliver ved med bare at bygge det. Ja. Flyt dig. Ja, det burde han. Flyt dig, at alt det der, det er hans. Ja. Ja, det er måske ikke din smarte strategi. Jeg skal ud i lobby nu. Jeg skal se, om jeg har fået det der rap. Men hvordan får man det rap? Det er ved at have spillet inden for de der dage, og det gjorde vi. Og nu er der en, der har fået det, og jeg har ikke fået det. Har jeg. Logger. Der. Jeg har ikke fået det. Nej. I want it. Jeg kan høre ham, Max. Jeg har en mini til dig. Ligger her. Jeg har punet en. Nice. Jeg har lagt mini nede. Yes, yes. Oh shit, han er her. Oh. Han er skjoldet. Oh, nej, han har 3 HP. Han kommer med fuld skjold. Oh my god. Jeg kan hæppe på dig. Vil det nobody lick you? Ej, det håber jeg da ikke. Jeg har ikke lyst til, at folk begynder at slikke på mig. Det er moderne. Ja. Så går jeg og tager det grønne ved siden af. Som ikke grønt mere. Jeg kalder det stadig det grønne. Det er gult. Det har aldrig været grønt. Jo, det var det på det gamle map. I tried to mindfuck you. Ja.
Fuck, jeg missede. Jeg fik begge to med den samme rocket. Ja, jeg prøver lige med et. Ellers er jeg døde. Det er ikke sådan, du får kortet. Nej. Og begynd at spraye ud igen. Ja, lige præcis, gønne. Lige præcis. Det, that's how we do it. Det er masser af overskud. En gang er noget på cirka 4 HP. Ja, det andet var faktisk mere tæt på, var det ikke? Det var 3. Jo, det er nok bedst. Han er bænget igen. Han er så low. Han er one shot. Han er nok. Nice. Han er nok skjoldet. Han er død. Nice. Det er jo sådan en vane, at jeg bare ikke skal have noget liv. Ja, altså, prøv at kigge på mit liv. Jamen, det er tredje gang for mig, det med det, mere. Der er ikke en masse der. Jeg løber lige ud. Oh shit. Jeg løber op. De har masser af liv. Han har også fået det der rap, han, ikke? Er det ikke det rap, han har på? Jo. Jeg bliver snydt. Jeg vil have det rap nu, fordi... Han er på en, så han er om den del. Husk, hvis du har nakket mig, så er jeg blevet sur. Jamen, der skyder efter mig øst, tror jeg. Skal vi tage båden og stikke af? Ja, det kan vi da godt. Nej, de er her nu. Hey, han er ved ham, kagemanden. Han er en god shot, man. Nej! Nice. Eat me! Eat my booty! Jeg er i gang. Oh shit. Jeg har minis. Oh, clutch. Okay, jeg dropper bare ned. Ja. De er en stadig, jeg kan ikke huske det. Ja, jeg kan ikke bygge noget. Jeg har ikke med til noget. Er noget til lige spil? En cracket, den grønne, et grønne skin er cracket. Okay. Et HP. Nice, Kønne. Du er flot. Du er Sypex. Ja, Sypnix, Sepex, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad man udtaler hans navn. Du er klotchmeister. Ja, han der kagemand, jeg nakkede. Han havde på en... Okay, skide godt. Du får den der. Jeg tager den her. Nu har en guld pump og en guldskar. Kunne jeg fange noget andet end våben, eventuelt? Gønne. Jamen, jeg kommer. Jeg skulle have ventet og boostet her. Ja. Yeah. Wow. Oj, næsten salto. Wait. Go. Gemmer mig ind i busken. Godt lavet. Lidt bål, jeg kan se herfra. Wait, er der også røg op i himlen? Men hvad? Ny af høven. Ja. Kan du også se røg? De kommer herovre, kan jeg? Okay. Nej, jeg ved ikke hvorfor. Den tættest på også, correct. Jeg er low. Det er 2 free kills for dig. Ja, ja. Jeg ved ikke, om de er så low, men han har ramt 30 hvid. Den anden, han har ramt 30 hvid også. Min trap. Nok. Giv mig lige din skud, tak. Wow, den anden pizza her. Han er hvid. Nice. Er din ikke så skørt? Nej. 0 kills, men jeg har ramt alle, du har dræbt, tror jeg. Det er også assist, kan man sige. Det er assist. Jeg kan stadig se det der røg i luften. Det er rigtig mærkeligt. Det ligner da et bål midt i luften. Som ikke er der. Det giver ikke nogen mening, gør det? Nej. Tænk, der ikke er der, men er der. Det giver jo ikke mening, faktisk. Nej, det er rigtigt. Så går jeg lige ind og tager... Flopper, tag og en guld. Men finder en det til dig her. Uff. Og tager vi lige den anden jeg her. Jeg hørte, du sagde guld P90. Er det sådan en, jeg får? Ah, den må du... Okay, den må du godt få, hvis du vil det. Nej, tydeligt. Jeg tager 2 floppers med. Ja, jeg har taget en ny her på med. Nice. Hvem skyder til mig? Wait, what? Ej, der skal jo... Okay.
Jeg nakker for lige et par kills her nu, for don't mind me. Men de har sikkert lavet et eller andet hackertrick. Det kan selvfølgelig godt være. Burde du have fået dem nu? Okay, jeg er et problem. Han, men... Du har hans mate. Kommer. Jeg ved ikke, hvor jeg blev skudt fra. Jeg blev skudt fra. Jeg blev skudt i stedet fra. Åh, det er nede i nordvest. Bare kom her ned til ham her. Så er du Gucci. Jeg lægger minis her. Bushman, hvad laver han? Ja, de burde faktisk holde sammen. Han svinder på vej over. Nej, hvad laver han? Du kommer over til mig. Jeg dør nok her. Ej, jeg... Fuck. Yeah. Okay. Minis, var det ikke minis? Hvor er minis, og de røg der? De røg ned. Der er en bedre sniper bag. Jeg skal lige have noget liv. Ja, du vil gerne minis. Oh, the edits. On the lad. The young lad. Okay, the old lad, så. Ja. Hvor de beholder de? Jo. Oj! Kønne, det skal du ikke finde dig i. Det var dem, der dræbte mig før. De var ikke lige så... Det er dig mod dem! Ja. Sidste. Prøv at tage pæk på det igen. Nu må han se. Du kan heller ikke finde ud af edit, så det er fint. Oh shit! Ja, de prøver lidt at tage pæk på mig, det så skal du bare try hard. Det er lidt nødt til. Men så er det også ærgerligt at tabe, hvis man skal try hard, eller de er bare lidt ja, det er på grund af den ene, han. Så rigtig prøver at få dig. Og han ramte mig kraftedet med. De går efter no-scope med, hvis du er low, jo. Han vil meget gerne. Jeg respekterer det. Men Jeg tror ikke, han tør mere. Prøv det ikke. Eldans, bare gør det. Jeg kan ikke scrolle i min... Jeg laver den her i stedet for nu, for det er også lidt tryhard. Ja, den gider ikke scrolle i min emotes. Han ramte mig kraftigt med min no-scope. Det var godt, jeg både havde minis og flopper, selv så var jeg dø. Det var godt spillet, ikke lige besluttet for... Hov, det skal sgu da være i hovedet, eller? Ja.